fed. Vi ses snart igen, siger du, og smiler. Du kysser mig, slipper mig og går ombord. Vi vinker, jeg kniber en tårer, og du sejler. Du er tilbage nu, min hånd har været alene. I 45 minutter var du væk. Min mund var længe uden dit kærtegn. Så længe, længe du var væk derovre i Sverige. Det er nemt at blive væk i Sverige, og mindre nemt i Helsingør. Men så rejser du, og så kan det mærkes, at også hjem kan være et andet sted. Det er vigtigt at have nogen at komme hjem til. Det er vigtigt, at nogen altid venter. Uden dig er Helsingør altid savnet. Du er enig, og du kommer altid hjem. Det er nemt at blive væk i Sverige, og mindre nemt i Helsingør. Men så rejser du, og så kan det mærkes, at hjemme altid er der, hvor du er. Okay. Her får du historien om Nikolaj. Og hvorfor det handler om Helsingør, det skulle fremgå. Velkommen til. Nikolaj boede midt ude i en skov på toppen af den højeste bakke. Fra toppen af bakken kunne Nikolaj se ud over hele skoven. Så gode øjne havde han rent faktisk, at han kunne se lige til skovens ende. Skoven var en kæmpe stor skov. Fra bakken, hvor Nikolaj boede, kunne han se, at den strakte sig i alle retninger. Mod øst, hvor solen stod op. Mod syd, hvor solen stod højest på himlen. Mod vest, hvor solen gik ned om aftenen. Og mod nord, hvor Nikolaj kunne se nordstjernen hænge og blinke på himlen, når det var nat. Fordi Nikolaj boede oppe på toppen af den højeste bakke i skoven, og fordi han havde så gode øjne, at han kunne se helt til skovens ende, skulle han holde øje med skoven. Han skulle fortælle alt om skoven til de mennesker, der bestemte. Han skulle fortælle, hvornår det blev forår, og bladene dukkede frem i hundredvis af grønne farver. Han skulle fortælle, hvornår det blev sommer, og der kom blomster, bær og nødder på træerne. Han skulle fortælle, hvornår det blev efterår, og man kunne plukke æbler og pærer, og alle blade blev røde og gule. Og han skulle også fortælle, hvornår det blev vinter, og alle træer blev pakket ind i et tykt dække af sne, så man ikke kunne se andet end hvidt, hvidt, hvidt over det hele. Men aller vigtigst af det hele skulle han skynde sig at ringe til storbyen til dem, der bestemte at fortælle, hvis der gik brand i skoven. Da Nikolaj fik arbejde med at holde øje med alting på toppen af bakken, havde han boet i skoven i lang tid. Han mente selv, at han havde set alle de ting i skoven, som hørte til skoven selv. En brand i skoven havde han aldrig set. Ikke før en ganske bestemt dag i september måned for nogle år siden. Det havde været en stegende varm sommer, uden en eneste regndråbe, og skoven var knasende tør. Hvis Nikolaj stillede sig uden for huset, kunne han høre, hvordan skoven knitrede af mangel på vand. I sin sorte pels havde han det selv meget varmt, men skoven havde det endnu varmere. Selvom det ikke var efterår endnu, var bladene på træerne begyndt at blive gule. Og nogle træer havde endda mistet næsten alle bladene og var ved at dø af tørst. I begyndelsen havde Nikolaj vandet træerne neden for bakken, men han kunne godt se, at det ikke nyttede noget. Og man så havde 100 mennesker til hjælp, og de alle gik ud 100 gange. Hver med 100 spande vand til træerne, ville det ikke nytte ret meget. Så selvom han ikke brød sig om det, holdt han op med at vande skovens træer, og nøjes med at vande det lille egetræ ved huset. Egetræet var det eneste træ på bakken, og Nikolaj klippede det ind imellem, så det ikke skyggede for udsigten til skoven. Og det var lige præcis, hvad Nikolaj var i færd med, da han fik øje på en tynd røgsøj langt borte i den nordlige ende af skoven.
Først tænkte Nikolaj, at det måske bare var en sky. Men efter at have stået og kigget lidt, var det helt tydeligt, at røgsøjlen kom nede fra træerne. Den spandt sig og drejede sig rundt og rundt som en slange, der forsøger at bide sig selv i den anden ende. Kan jo være, at nogen bare har været så uforsigtige at tænde bål, tænkte Nikolaj, og håbede, at det var sandt. Men præcis som han stod og håbede, kunne han se røgslangen vokse i tykkelsen. Meget hurtigt svulmede den, ligesom en rigtig slange, der sluger en mus. Åh nej, tænkte Nikolaj. Åh nej! Så brød det første tegn på ild gennem træernes grønne dæk. Luften over træerne derude langt mod nord flimrede af varme, så Nikolaj kunne godt kunne regne ud, at ilden havde fat i træerne. Og så var det ligesom om, at han vågnede. Han skulle jo ringe til folkene i byen og fortælle, at det brændte. Nikolaj løb ind i sit hus, greb telefonen og tastede nummeret til rådhuset i byen. Det brænder i Nordskoven, råbte han ind i telefonen, da nogen svarede. Ja, nu skal jeg stille dem om. Et øjeblik. Nej, de forstår ikke, råbte Nikolaj til stemmen i røret. Men der var kun lyden af en, der spillede violin. Hold op med at spille violin, råbte Nikolaj ind i røret. Men musikken spillede bare videre. Han lagde røret på og tastede nummeret igen. Hallo, hør her, jeg vil ikke høre violin, det brænder. Hvem skal de tale med, lød stemmen fra før. Borgmesteren eller brandvæsenet, men det skal gå stærkt, det brænder. Et øjeblik, sagde stemmen. Nu skal jeg stille dem om til borgmesteren. Og atter fulgte lyden af violinen i telefonrøret. Det lød egentlig så smukt, men Nikolaj var alligevel ved at græde. Hvem skulle hjælpe, når han ikke kunne få lov til at fortælle, at skoven var i brand? Nikolaj sad med telefonrøret for øret, mens violinen spillede flere smukke numre. Så lagde han forsigtigt røret på og gik uden for huset. Nikolaj havde aldrig før set en skovbrand. Han havde ofte været sammen med venner, der havde grillet over bålet, og han havde selv været med til at bygge store bål Sankt Hans aften. Bål, der var så store, de ragede højt op over hovedet på ham. Bål, der var så voldsom, at han skulle trække sig flere meter væk for ikke at blive brændt med varmeudstrålet. Men han havde aldrig oplevet ild, der var så sulten, som den brand, der allerede nu var løbet hele vejen tværs over Nordskoven. Flammerne stod højt op over træerne, og himlen bølgede og dansede af varme, og der var intet at se på den anden side af brandbælten. Det var meget nemt at komme til at tro, at hele verden brændte. Nikolaj lænede ryggen op ad egetræet foran huset. Nu kunne han begynde at lugte branden. Den duftede ikke af harpiks og støv, som når han tændte op i sin brændeovn. Og lugtede heller ikke som tørre kviste på gløderne, efter at man har stegt sin mad. Nej, den sorte os, som vinden førte lige ind i hans næsebor, lugtede så voldsomt af alt muligt på én gang, at Nikolaj var nødt til at tænke, aha, sådan lugter altså en skovbrand. Og meget mod sin vilje synes han, at det lugtede godt, i hvert fald til at begynde med. Det varede nemlig ikke længe, før den sorte os begyndte at blive uigennemsigtig, og så blev det samtidig svagere at trække vejret. Nikolaj satte sig på foden af egetræet. Det var ligesom om, det hjalp en lille smule på vejrtrækket. Så kunne han pludselig begynde at høre det pusle overalt mellem træerne. Dyrene, tænkte Nikolaj, de flygter selvfølgelig fra branden. Og så var det, han kom til at tænke på sig selv. Skal jeg ikke også flygte, tænkte han. Men i det samme kom en ræv susende forbi ham. Den løb lige ind gennem døren til huset og ud gennem døren på den anden side, som Nikolaj havde stået og åbent rundt af sommervarmen. Og efter ræven fulgte to egernpar, fire små i år, en grævling med unger, to voksne vildsvin og fire kun lidt mindre unge, en ræv til, og sluttelig en enkelt panisk skvadrende and, der ikke faldt til ro, før Nikolaj tog det op og strøg den over fjerdeparken. De fleste af dyrene strøg ret ud gennem bagdøren, men grævlingen og egernerne gemte sig henholdsvis under Nikolajs seng og under hans sofa, og han var ikke til sinds at forsøge at lokke dem ud. De kommer nok frem, når de skal, tænkte han, og satte en skål i vand begge steder. Og så vottede han et viskestykke, bandt det over næse og mund, så han ville kunne trække vejret i røgen uden kop, og satte sig ud under træet igen for at se skoven brænde ned. Anden lå helt
stille i sine arme og lod sig trygt af. Skoven brændte i mange timer, og alt imens sad Nikolaj ved anden i skødet på toppen af bakken og så ud over det hele. Ikke fordi der var meget at se, men vindstødet løftede af og til for røgsløret og fik den fremadædende flammemur til at skille sin smule, så man kunne se bagom til et landskab dækket af forkullede træstammer. Og af og til græd Nikolaj ved synet og syntes, det var så forfærdeligt sørgeligt. Men han gik ikke sin vej. På et tidspunkt begyndte hans telefon at ringe. Den kimede og kimede og kimede i flere minutter, men han rejste sig ikke for at tage den. Han blev bare siddende under træet. Og selv ikke da brandslukningsflyene fløj ind over skoven og slap deres last over de brændende træer, rejste han sig. Nikolaj blev siddende under træet på bakken med anden i skødet til længe efter den sidste flamme var slukket og kun var røg over det hele. Selv ikke da der kom folk fra byen gående op ad bakken til hans hus, rejste han sig. Ikke fordi han ville være uhøflig. Han havde bare ikke noget at sige til. Det blev nat. Nikolaj sad stadig under det lille egetræ. Anden lå stadig i favnen på ham. Indimellem rappede den stille eller tykkede på en af hans fingre. Månen gik sin gang over himlen og gik ned ude over den forbrændte træet. Himlen begyndte at lysne, og i træet over Nikolaj begyndte fuglene at pippe, og straks efter andre fugle længere væk kendte glade stemmer, han plejede at vågne til på samme tid hver eneste morgen. Og så begyndte anden at sprede lidt i hans arme, så lidt mere. Nikolaj satte forsigtigt anden ned på jorden. Han vaskede lidt med vingerne, pudsede sig en smule, uden at se til nogen af siderne, bredte den afsted forbi ham, gennem bag om træet, ind gennem døren til hans hus og ud på den anden side. Farvel, Anne, tænkte Nikolaj. Og så kunne han med et mærke, at han havde grædt nok. Foran ham var skoven forvandlet til aske og stammer uden blade, men han skulle ikke andet end dreje hovedet til den ene eller anden side for at se skoven, som den plejede at se ud. Det var kun mod nord, at skoven var brændt ned. Nikolaj rejste sig og gik ind i huset. Det var den tid på dagen, hvor han plejede at lave sig en kop te. Og det var lige præcis, hvad han havde lyst til nu. En brændende, varm kop te. Så ville han bagefter finde ud af, hvad han skulle gøre, om han skulle blive i skoven, eller om han skulle drage videre. Og som vi alle ved nu, tog Nikolaj videre. Hvad han ellers oplevede på sine rejser, må vente til en anden dag. Men der sker nok ikke noget ved at sige, at Nikolaj for tiden bor i Helsingør, og at han har det godt med at være så tæt på vandet. Snip, snap, snude, PS. Grævlingerne under sengen var væk, da Nikolaj kom ind i huset, men de to æger ville først ikke komme frem under hans sofa, og da det endelig lykkedes at lokke dem ud, flyttede de ind i egetræet uden for hans vinduer og boede der i hvert fald lige så længe som Nikolaj selv. Og nu er den historie ude. Jeg hører lyden af kanoner og ser den danske pragtfulde flåde, der vejer blandt andet på toppen af masten. Vinden slår i sejlene, og de bravende kanoner overgår tordenskanonerne. Jeg var nok omkring 10 år, da jeg var i Helsingør første gang. Jeg var på ferie hos min onkel og tante. Jeg kan huske Dannebrog op i toppen af den røde flagstang, der smittede enkelte gange, da vinden gav et vej. Men det var skyfrit, og mågerne fløj højt over de smukke bølger, der bukkede sig i Øresund. De var også i krypterne og se Holger hvile over sit store svær. Jeg var lidt bange for ham, men jeg ville ikke vise det. Når en elv vælger at svømme fra Sverige til Helsingør, kunne det vel tænkes, at den bare har fået nok af svensker, der kunne være nyt. Den har vel ligesom så mange andre en fornemmelse af, at der må være noget godt i Helsingør, når nu alle dens landsmænd rejser dertil og kommer glade og rødsmål hjem. Måske har den tænkt, at Helsingør bare er Nordens mest eftertragtede sted, fordi den har noget godt at byde på, som resten af Skandinavien ikke har. Eller fordi den tænker, jeg har hørt om Kronborg, må ikke det ved at være på tide at se, hvor Shakespeare slog sine folder. Nok tænkt på svært. Jeg kan ikke vide, hvad Elion har tænkt,
men den viste i hvert fald, at der ikke er langt fra Sverige til Helsingør. Og den danske Kronborg og øl. Jeg drikker en tår af min libro, der er blevet serveret for mig i Jaxen Hus bodega. En bredskulderet mand ved vinduet får mig næsten til at få min øl galt i halsen i det, jeg ser på ham. Han har bølget brun fuldskab og blå øjne, der glimter varmt ud under de store øjenbryn med armene langt på brystet. Han sidder og snakker med nogle af sine børn, men det er tydeligt, hvem jeg er sammenligner med. Han er dog ikke dansk, men er svensk. Hele bodegaen fyldes nu af musik. Jeg drikker ud og går ud i den lune aften. Der er helt stille. Bortset fra nogle biler, der kører op i byen. Jeg går ned forbi bymuseet. En smuk, rød og kraftfuld bygning. Jeg går ned til havnen og sender Kronborg et sidste blik. Stjernerne lyser over Helsingør, mens solens sidste stråler sænker sig i vest. Den yndefulde aften, der har fået et plads i mit hjerte for en stund, bliver afbrudt af en flot svensker, der synger Helan Kors. Og jeg finder hurtigt vejen til Togervej. Elgen er i Helsingør, og jeg vil ønske, at elgen var dansk. Holger Dansk ville så heller ikke være en svensker for Axel Hus Bodega. Og min øl vil blive let og elegant ned ad halsen uden problemer. Holger, vund op til død. Svensken er her. Jeg skrev så et digt på vej til Hald Hovedgård, hvor jeg var oppe her i weekenden. Og Lonnie har så læst det, og hun synes så, at jeg skulle læse det op i dag, så det vil jeg gøre for Lonnies skyld. Tak. Og så tak, fordi jeg måtte være med. Jamen det. Sådan er det. Den hedder Hvem der blot var en flyvs kar. I et øjekast over sundet, den hjerte banker hundens skæld. Flere hundrede frøer kaster sig ind over vejen. Troen er ikke længere gennemført. Har du dog ikke også en følelse af fattigdom i dig? Hunden skrig gennem tågen og over brostenene. Kærlighed er ikke for vinderen. Tabt sover på gulvet som skov i foden. Søvn i øjnene og kærlig udrustning. Træernes toppe er ikke til salg. Formår du at løsne dine lænker? Har du også fået den frihed, jeg ønsker? Jeg spørger dig, egern i træernes toppe. Du formår at sælge ud. At give dine fødder frit fald uden bekymring. Ikke vælger jeg dig. Kun du kan sætte fodspor i sneen uden at frygte jægeren. Tro på religiøse forudsætninger og forudsigelser. Skæbnen vælger selv sine veje. Du er alene med dig selv i tomhed. Til sidst så vil jeg bare lige læse et lille udskrift af min bog, Årens Længde, som jeg håber bliver færdig med her i år, faktisk. Den handler om to middelalderne alkoholikere. Jeg læste det første kapitel op i Underskoven, hvor man kunne lille. Johannes, Johannes og Jørgen, som er de to hovedpersoner, de sidder på Café 18, der er et kollega på København. Og Johannes kommer lige tilbage fra toilettet. Johannes, for fanden, hvor blev du af? Jeg når ikke at svare, men sætter mig op på stolen ved siden af ham. Ja. To små kyllinger står nu foran os, og han snakker noget om en lille en, da hans søn jo har fødselsdag. Og det, der skal fejres. Vi skåler og sluger en kylling i os. Jeg har aldrig forstået, hvorfor det bliver kaldt kyllinger. Bartenderen Ove spørger os, om vi kommer i morgen og ser landskampen. Jeg tænker mig om, jeg havde egentlig ingen planer, men jeg undskylder med, at jeg nok skal noget andet. Jørgen afbryder, hold nu kæft, Johannes. Du skal sgu da med og se svensken på munden. Han tager fat i mine skuldre og husker lidt venskabeligt i mig. Jeg ser, at han ikke har forberedt sig i flere dage. Han plejer ellers at være nybarberet, da hans kone helst vil have ham sådan. Jeg er glad for, at jeg ikke er gift. Det ville jeg fortryde stærkt. Hvorfor også vil pisse min hverdag med en råbende kone? Jeg har dog selskab med Elme i gang. Søsterlande, øje for øje, tand for tand, blind bliver verden land for land. Det sker da selv i smilets land, det lyder jo overalt på stand.
Ser tilbage på mit fædreland, med benene nu i Vesterland. Nogle drømmer om Østerland, andre kalder det for Nordeland. Hvad man lovede der var en anden, så byggede man et egoland, satte højtaler i by og på land, og kaldte det smukt et broderland. Der er et langt imellem pars og land, især hvis du ej er en vandringsmand. Dette gælder også en fremskridtsmand, da man ej må miste sin sindstand. Det der fædre eller moderland, forstår jeg ej som min sidemand. Jeg må dog ej få en verdensmand, der er jeg født her på i land. Flyvende fra et tredjeverdensland, blandet i et superverdensland, blev billedet af en eksotisk mand, alle vil gerne se, hvad han kan. Det bedste fra begge verdener, han vælger for at sætte dem i spand, vogter som en elsket modstandsmand, to lande som kun et hellig land. Det er klimadigt, den overordnede Norden. Det er sådan, at det dansk forskere har fundet ud af, at dem, der har blå øjne, de har sådan fælles forfader, som levede en gang under sidste istid. Og den henvisning, jeg ligesom kommer med sidste digtet, det er her til ære for den forskning. Vis som blå is. Et anderledes klimadigt. En ny varme stiger mod Norden, bringer med nye dyr og torn. Vi følger isen op og ned, viking eller Moses med horn. En sandstorm advarer på ny, menneskene de må fly, forlade kulturens vugge over til Nordens varme, de skal ty. Et ur tigger, en kult går bort, vinteren mildnes på rapport, en chat hede i lunken blod, varme lande er ikke noget lort. Lad os glemme alt andet ind, isen der snart vil smelte hen, en hemmelighed vi kunne have skabt. Et spørgsmål har jeg selv til den. Åh, gamle, rene, hvide is, i selveste balancens bevis, fortæl om dit værk var farven i hendes øjne og vis. Og så er det sådan, jeg tidligere skrevet digt om Købmandshavnen, København, må jeg så sige, men det er nævnt øen Sjælland på en lidt anderledes måde. Jeg tænkte, at det ville være passende, hvis det er, hvor I kan finde det. Ja. Min havn. Lag på lag ved en havn, en himmel over huse, en by ses i din favn, lysende diffuse. Lag på lag ved en havn, en vej, en bro, en bil, her både af navn og gavn, for at skal lave profil. Lag på lag ved en havn, hvor sort mod skibes, her fyldt med folkesavn, seje kanter slibes. Lag på lag ved en havn, hvor jord og vand og kald, binder bånd til en stavn, hvis du ser som en fald. Lag på lag ved en havn, en kunstrejse af kultur, en vinter som en ravn, sommeren nu går på. Lag på lag ved en havn, køb og salg, det går an. Her fandt man på et navn, der ej trækkes i land. Lag på lag ved en havn, med golfens varme hæl, endnu stod København på en ø kaldet Sjæl. Det var så digtet fra min samling Kvasidans, min første danske digtsamling. Nu kom sidste år nye digte på gamle flasker. Det er de klassiske former, jeg dyrker meget. Her kommer der sådan et semi-nationalistisk digt, om man kan sige, bare på et intellektuelt niveau, vi har kaldt det. Så skal ikke tage det så tungt. Dansmark. Du er født i Danmark, smørhullet Nords ark, sød som en matriark, i krig som patriark. Det var dansk ødemark, altså en pløjemark, efter Jurassic Park fik marken et godt spark. Kald landet for Danpark, Madre i monark, en lille sød chandark,
på Danfars ærens mark. Kom, se en oligark, hormon i binyrbar, atom gemmer på kvark, her på ærens dansmark. Du læser æselsbark, nedfældet på et ark, præcis som regneark, skåret i din hjertelbark. Tæt på en havremark ligger din arbejdsmark, livet og dødens mark, arkens krak, pagtens mark, Danmark. Så er vi nået frem til Sigurados. Latin for et symbol. Jeg er som ikke en singularer, kald mig perser, bare en iraner, der læste dig først som Elsinore, Helsingoranus og Lovaner. Deroppe nordøst på sjælens ø, pløjet op af Gekfjorden i en efterladt sø, hos svensken døb ved navn Venæren, hjulpet af den frejlige nordiske mø. Hels, som du ved, betyder beboer, ingen af den hals, der vil bygge broer, øer af strandreden, i brusende brus, ved Flyndeborg fandt en købmand sin jord. Smalles ved Øresund, ved skatter fra skibe, ved faren lukkede man, den der stribe, der hvor slottet Kronen kaldet Kronborg findes, og at Pommern tæt i Olejs kirker til at pibe. Der er lige den. Smalles ved Øresund, ved skatter fra skibe, ved faren lukkede man, den der stribe, der hvor slottet Kronen kaldt Kronborg findes, og at Pommern tæt fik Olejs klokker til at pibe. Lad kongens smukke flag sig gerne hvile, selvom de tre løver har lyst til at smile. De tre kroners flag samt bykser af Olav, med Sverige og Norge endnu våbenhvile. Og i nuet skal man leve, i nuet være. Øresundsbroen er bygget til dets ære, men siden landet der er som landet her, hvor ville man kunne være i fred med. Historiens lange arm, som i tungt slør, kunne gentage sig igen uden gehør, som Levi sønder bragt til Helsingborg via det snævre sted i sundets papyr. Åh, jeg elsker din lærdom, kære Helsingør, som nu strækker hals mod slotshøjens dør, hvor søsterlandet må vente på dit kys, da kærlighed en dag vil binde ør til ør.